Hvis du går og leder efter en autocamper, der både er kort og har plads til mange personer, egentlig den rigtig dele autocamper, det vil sige, hvis man typisk bare kører 2, så er den rigtig fin. Hvis man engang imellem siger, at nu skal vi også ud og køre 5 personer, enten børn eller børnebørn, jamen så er den også helt genial. Og den her, den er altså under 7 meter, den er helt nede i 6 meter og 59 lang, så det er altså en meget kort camper, men masser af plads. Det her, det er altså en rigtig fed autocamper. Det er en Bennimar 483 fra 2021. Og grunden til, at jeg lige viser den her video, det er fordi, jeg gerne vil vise den her geniale indretning og fortælle lidt om den. Det, jeg synes, der er genialt ved den, det er, at den er kun 6 meter og 59 lang. Og på trods af det, så er der virkelig meget plads i den. Den her, den passer til 5 personer, den passer til 2 personer, den passer til 4 personer. Den kan lige bygges om på alle mulige måder, så den helt kommer til at passe til dit forbrug. I hvert fald, hvis du kan lide sengeløsninger, og den er jeg vild med. Lad os komme i gang med at kigge på den. Lad os starte med bildelen. Den er fra Ford, og det er den her Ford på en 2 liters motor med 170 heste. Den kører altså virkelig godt. Og den kommer med en 6-trins automatgearkasse, hvor den skifter rigtig hurtigt rundt mellem gearne. Det, der er lækkert ved den, det er, at man kan simpelthen ikke mærke, når den skifter gear. Ford kommer standard, når vi snakker på Bennimar, når den her North AutoCap pakke, så kommer den med en masse udstyr som standard. Det er sådan noget som varme i forruden, regnsensor, lyssensor, toglygter. Altså nogle af de her ting, hvor man tænker, det kunne være fedt at have. Det er altså bare standard på den. Og jamen, det, der er lækkert igen med de 170 heste, nu er det jo en forholdsvis kort camper med masser af frivægt. Jamen, den her er virkelig over den. Så skal du ud og køre bjergkørsel og alle mulige andre vilde steder, jamen så kommer du i hvert fald ikke til at få problemer. Og også nede på motorvejen, hvis man skal overhale, jamen så kører den altså rigtig kraftigt og godt udenom alle de andre biler. Hernede i gaskassen har vi plads til 2 gasflasker, altså 2 10-kilos flasker, fiberflasker. Og den her, den kommer med gasfyr med elpatron. Det kan vi se, når vi kommer ind. Så det er en god idé, at man lige har plads til gassen derinde. En idé, hvis man siger, jeg vil gerne køre på vinterferien, fordi det er den faktisk rigtig optimal til, fordi det er det, jeg kalder vinterisoleret. Det er måske at få den ene gasflaske fyldt ud med en fyldetank. Det er egentlig bare en gasflaske, hvor man sætter en stus på, og så kan man fylde autogas på, når man kører ned igennem Europa. Det vil jeg foretrække, og så når man kører rundt herhjemme, jamen så bruger man at skifte den normale flaske, men det er noget, der er let at opjustere den til. Men 2 flasker er der plads til. Noget af det, den også har fået ekstra udstyr, den her, bare lige så I ser det, det er det her låssystem fra Fiamma af. Det her med, at man lige kan klikke den ind over nu her, og så plejer jeg at sige, jamen så i stedet for at bryde ind i den her bil, så tager de naboens i stedet for. Det gør det i hvert fald en del mere besværligt, og igen det her præventivt, så virker de altså bare rigtig godt, de her låse. Og de generer ikke til hverdag, fordi så står de egentlig bare sådan her, og så har man trykket ind, og så kan man egentlig bare bruge døren helt normalt. Som I kan se her, så har den lidt en anderledes garage, og vi skal nok se det fra begge sider. Der er faktisk plads til 2 cykler herinde, og det er også her, der er den 5. soveplads, fordi det er 5 selepladser i den her, og 5 sovepladser. Og det er altså igen i en camper på under 6,60 meter, altså den er rigtig kompakt, så skal man holde inde i byer og alt sådan noget, så gør det altså en del lettere ved, at den er så kort. Lad os lige prøve at bygge garagen om, fordi som det er lige nu, så er den ligesom at der er en soveplads herinde. Det er jo, hvis man skal køre rundt og bruge den, for eksempel til 5 personer, jamen så får man den her, jeg kalder det en super stor, lækker soveplads herinde. Men det man kan gøre, det er egentlig bare at tage madrasserne ud på den her måde. Nu stiller jeg dem bare lige her, lige så fint. Og så kan man klappe væggen op, sådan her. Og så er der lige en her til at lige at sætte den op. Nu kan I se, nu har vi allerede fået lavet klar til, at man kan få cykler ind. Her er det lidt smalt, og man kan heller ikke få den ned fra enden af, men det kan vi om på den anden side. Herom, der gør vi egentlig det samme. Vi flytter lige puden, og den kan man jo bare lade ligge derhjemme, hvis man siger, at man skal egentlig have cykler med i stedet for, eller bruge den som en stor garage. Der er jo egentlig rigtig fint med plads her nedenunder. Her er der ikke noget problem at have borde og stoler, hvis man har foldecykler og sådan noget, så kan de også sagtens være her, hvis man nu kører 5 afsted. Og om bagpå, der kan I se, der er faktisk herom, der er der faktisk sat en cykelholder, så hvis man vil have cykler på udenfor og ikke inde i garagen, så er der også mulighed for det. Men her igen, jeg vipper bare lige op på den her måde, sådan her. Tager den her lille fine snor her, klikker på, og så har vi den væk. Men prøv lige at se, hvor meget plads der er her. Det er altså ikke noget problem at have 2, for eksempel elcykler til at stå, fordi der er masser af højde, og der er egentlig også rigtig godt med bredde. Og her, der er der lav læssehøjde, så er det ikke noget problem at få cyklerne ind den her vej. Og som I kan se, hvis man skal bruge den til soveplads, så er der altså masser af bredde her. Altså det er virkelig et fedt sted at ligge. For eksempel sådan en dag som i dag, hvor vi ligger lige omkring de her 25 grader. Det med, at man kan åbne op og ligge og kigge ud på den her måde, det er altså en ekstra feature, som jeg synes, der er virkelig fed. Og har man ens børn, så synes de altså også, det er virkelig fedt, hvis de skal ligge heromme.
Hvis du tænker, at jeg skal bruge den til skiferie, eller jeg skal have fiskestænger med, eller nogle lange ting med, så er der faktisk ekstra bagageplads heroppe, hvor man kan have ting til at stå. Og her kan man bare sætte kurve og have ting til at stå, men hvis man siger, nej, jeg vil gerne have en høj ting til at stå, prøv at se, så kan jeg lige flytte den her plade, sådan her. Og nu har vi lige pludselig mulighed for at have nogle meget høje ting til at stå her. Igen, ja, en 4-5-6 ski, det kunne sagtens stå heroppe. Og igen, jeg har hørt om flere kunder, der har været i stedet i deres Benimar på skiferie. Altså, det er ikke bare godt, den er helt bygget til det. Så lig nede ved et for eksempel østrigsk skisportsted, hvor man bliver koblet på gas, hvor man egentlig bare kan bruge løs af gassen, og så tage de her busser op til skisportsstedet, hvor man kan være. Det er altså virkelig noget, der fungerer godt. Og skiene, de kan sagtens komme med på den her måde. Og er man siger, jeg vil egentlig bare gerne have mine fiskestænger med, ja, så den kunde, der havde den tidligere, han har faktisk lavet en lille fin løsning. Prøv lige der. Her kan man lige sætte 4 fiskestænger op, eller faktisk 5-6 fiskestænger, og så kan man klikke dem ind i holderen her. Det kan være, det er noget, han skulle tage patent på. Hvis man ikke vil, så har han sat det på med 3M-tape, og så kan man tage det af igen. Men det er da en rigtig, rigtig fiks løsning. Cykelholderen, det er den, jeg plejer at sige, den bedste for Thule. Det er en, der hedder Thule Elite. Det, der er lækkert ved den, det er, at han har nogle rigtig brede skinner, hvor du også kan have nogle af de lidt lækre mountainbike eller større mountainbike med hjulene, og du kan sagtens lige justere den ind, så den står helt perfekt. Hvis man tænker, vi skal ikke kun have 2 cykler med, vi skal have 4 cykler med, jamen så kan man sætte en ekstra skinne her, og man kan faktisk også klikke en ekstra skinne på her, så den kan udvides til 4 cykler uden problemer. Men er man 2 afsted og siger, at vi også vil bruge soveplads derinde, så er der heller ikke noget problem. Men den 5. cykel, den er der ikke lige plads til. Og på taget af camperen, der har vi en 160 watt solcelle, så det giver en hel del. Og når man starter motoren, så gør den det, at så lader den med 45 ampere fra motoren og ind på Bodils-batteriet. Og Bodils-batteriet, den her, det er jo en brugt, der har kørt 33.000 km, en meget, meget velholdt en af slagsen. Jamen, så her ligger der et 200 amperes lithium-batteri. Så den her, den er mere eller mindre, som skal sige, så når du ligger og kører rundt, jamen så behøver du ikke komme til strøm. Enten så leverer solen, eller så leverer motoren. Og det eneste, det er, hvis man kommer til at ligge en mørk vinteraften oppe i Nord-Norge, jamen det er klart, ligger man stille, så kommer der ikke noget strøm på. Men man kan bare starte motoren, og så lader den lige så kraftigt, eller noget kraftigere, end hvis man sætter strøm i siden på camperen. En ting, jeg synes, der er ret lækkert på den, det er, at alle serviceenhederne, de ligger egentlig på bagsiden af camperen. Det vil sige, toilettet, hvis det skal tømmes, så sker det her på bagsiden. Hvis man skal fylde vand på vandtanken, så sker det her på bagsiden. Og hvis man gerne vil bruges, fordi den har fået monteret bruseudtag, jamen så har man lige muligheden for at lige klikke bruseren på her. Skal jeg lige se, om jeg kan gøre det. Sådan her. Sådan. Og så har vi mulighed for at tage et udendørsbrus herude, både med koldt og varmt vand. Altså det er altså noget af det, jeg rigtig godt kan lide at have. Og får man en af de her sugekopper, man lige kan sætte på, jamen så behøver man ikke at stå og holde bruseren. Men både til at skylle sine cykler, til at sin hund, hvis den er meget beskidt, jamen hvad man lige tænker, eller sko med sand, fødder med sand, jamen det er rigtig fedt at have sådan en udendørsbrus. Jeg synes lige, I skal se bildelen, fordi den er altså ikke helt dårlig. Noget af det, jeg rigtig godt kan lide ved den, og det er nogle gange lettere at se, når I ser det her fra siden af. I kan se, når jeg sidder og kigger ud her, når det er en Ford, så får man altså lige et ekstra stykke herop. Og det er der altså nogen, der siger, det kan I rigtig godt lide. Det føles sådan lidt ligesom et panoramavindue, fordi den går så langt op. Og det gør altså noget. Når man sidder i en Fiat Peugeot bil, så føler man nogle gange, at man sidder lidt højere. Det er der nogen, der synes, der er super lækkert, fordi så føler man, at man sidder og kigger lidt mere ned. Når man sidder i en Ford, så kommer man lidt mere ned, og jeg synes det egentlig er fedt, fordi den kommer til at føles lidt mere personbilsagtig. Og en af de ting, jeg rigtig godt kan lide ved Ford, det er blandt andet det her med rattet, det her med, at man kan køre op og ned og sætte her. Altså, ligesom jeg sidder her, der får jeg altså en rigtig god kørestilling. Og sæderne, dem kan man gøre det, at når man drejer på et hjul herovre i siden, så hvis man er en af dem, der har brug for lidt lændestøtte, så kan man også køre den der ud, så man får noget mere støtte her. Hvis der skulle noget på ulempesiden, nu lyder det hele super godt og alt rigtig lækkert, jamen så noget af det, jeg hører nogen, der siger, jamen Forden, den er lidt mere træls, fordi den er lidt mere bøvlet, når man skal dreje førersædet rundt. Det synes jeg egentlig ikke, fordi det er noget af det der, hvis man bare øver sig på det, altså hvor man lige gør sådan noget med, at man siger, jamen når jeg drejer den rundt, så tager jeg lige og skubber rattet ind, og når jeg kører frem nu her, jamen så kører jeg lige tilbage, og så kører jeg egentlig bare rundt som den her måde, og så kører jeg frem igen. Nu prøver jeg lige, som jeg kan gøre det. Så kører vi lige frem. Skal I se her? Sådan her. Sådan. Og nu kommer jeg rundt på den her måde. Altså det kræver lige en lille smule mere. Nu har jeg ikke lige øvet mig, inden jeg skulle lave det her skud. Lige så snart man har kørt i camperen i en uge eller noget, jamen så er man helt vildt styr på det, og så drejer man lige så let rundt, som hvis det var i en Fiat. Fiaten er lidt lettere første gang, men igen, det her med at dreje sæder rundt, jeg synes ikke, det er noget problem.
Der er rigtig mange ting her indvendigt, som jeg synes, der er helt geniale. Den første, det er sidegruppen. Prøv lige at se, hvor et bord vi har her. Altså, der er masser af plads til, at man kan sidde og spise. Jeg ved ikke, hvor mange personer. Hvis vi siger det herovre fra, så er en her. Der er vi oppe på 2. En derovre, 3, 4, 5, ja, 6, 7 personer. Så begynder det at blive presset. Men sidder man 4-5 personer herinde, jamen så er der masser af plads, både til tallerkener og til at have mad til at stå midt på bordet. Og den her, den kommer med det, jeg kalder det flydende bord. Rundt til, at jeg siger det der, det er, at jeg kan egentlig gøre med, hvad det er, jeg har lyst til. Du kan se, jeg kan skubbe det helt væk, og prøv at se, hvor meget gulvplads der bliver nu, når jeg skubber det væk. Så kan jeg trække det ind over nu her, og have det til at sidde sådan her. Og I kan godt se, det er nogle gange noget, jeg kritiserer i mange af camperne, det er, at jeg synes nogle gange, så bordene er for høje. Så man sidder sådan, ligesom man føler, man skovler mad ind. Her, der er der simpelthen tænkt på det, fordi den kører simpelthen elektrisk ned. Så I kan se her nu, hvis jeg nu synes, det er den rigtig høj, så stopper den her og er helt stabil. Det er altså virkelig, virkelig fedt. Og når vi snakker 483, så har vi jo den her mulighed for, at hvis man siger, jeg vil egentlig gerne sidde her med benene op, det kan du gøre her, det kan du gøre over i den anden side. Hvis du siger, vi er altså ikke 5 personer afsted, vi synes måske, det er lige overkanten med alt det her plads. Jeg vil egentlig gerne have noget mere plads inde i camperen, altså rumfornemmelse. Prøv lige at se her, hvad man kan gøre her. Det her sæde, den har vi lige muligheden for, at så kan man lade de her høner blive hjemme. Sige væk med dem. Så tager vi lige sådan her. Bum. Prøv lige at se, hvor meget gulvplads der bliver ud af det her. Det er igen ret genialt. Har man en hund med, jeg vil gerne have noget mere gulvplads, eller man er kun 2 personer, så er der ikke brug for alt det her sædeplads, så kan man gøre det. Og der sidder jo 2 sædepladser herovre fremadrettet, ligesom i alle andre camper. Men den 5. sædeplads, den er lige her. Det gør man her. Det vipper man ned på den her måde. Sådan her. Vipper rundt. Det er så bagudvendt. Det er klart, der er nogen, der ikke synes, det er rart at køre på den måde. Men er man 5 personer afsted, så er det altså virkelig fedt, at man har muligheden for det. Og sådan der. Og den er indregistreret til 5 personer. Nu sidder man her. Altså, man sidder altså ikke helt dårligt her. Så er man vant til at køre i toget og sidde bagudvendt, jamen så generer det ikke nogen. Og du har et vindue her, hvor du kan sidde og kigge ud af. Så det er ikke sådan, at man ikke har en god komfort herinde. Det man lige gør, hvis man skal bruge ekstra sovepladser, så kører man simpelthen bordet elektrisk ned. Og hernede kan man få en soveplads, hvor man kan ligge med 2 personer virkelig godt. Altså en rigtig, rigtig god soveplads. Det der sker, det er, at nu er det første lag, hvis man er 5 personer afsted. Hvis man kun er 2 personer afsted, så kan man egentlig lade være med at redde det her op. Og så vipper man bare puderen ned på den her måde. Sådan her. Og prøv lige at se her. Det der er fedt her, det er jo, at sengen, den kører for det første elektrisk ned. Klarer 230 kilo. Nu har jeg ikke engang fjernet puderne helt, men prøv lige at se, hvor langt den kommer ned. Den kommer helt der. Nu stopper jeg den her. Den kan faktisk komme sådan et stykke her længere ned endnu. Og når jeg lige gør det, nu tager jeg lige skoene af. Sådan her. Altså når jeg kommer herop, jeg ved ikke, om I kan fornemme, hvor meget plads der er. Altså det er altså en virkelig bred og stor seng. Og skal man ud om natten, den ene, det er jo ret let at komme om på toilettet her, men det er altså heller ikke noget problem, når jeg har været afsted i den, og jeg har kørt i den her flere gange og været afsted på tur, jamen så hopper jeg egentlig bare ud den her vej og hopper ud af førerdøren. Og hvis man tænker, det gider jeg egentlig heller ikke, jamen så kan man egentlig bare stoppe sengen op i den her højde, for så sover man lige godt, så kan man kravle under sengen, men det kan jeg lige vise fra den anden side af. Som I kan se nu her, nu har jeg kørt sengen op. Det man kan gøre, det er, at hvis for eksempel din kone eller dine børn gerne vil i seng, eller din mand gerne vil i seng før de andre, så kan man egentlig lægge sig op i sengen nu her, og så kan man sagtens sidde hernede under og sidde og slappe af 4, 5, 6 personer igen, hvis det ikke generer dem, der ligger ovenover. Og når så siger, det er ved at være tid til at komme i seng, jamen så kan man egentlig glide dem lige så stille ned. Den siger, at kører meget, meget enkelt ned her, og så kan man egentlig lægge sig i sengen selv. Men det jeg gør tit, når jeg har været afsted, også når vi har været 2 afsted, så er jeg egentlig bare bestemt for, at vi sover i den her højde, fordi man kan egentlig bare kravle op på sædet og kravle ud den her vej. Og herover der følger der en stige med, hvor man let kan kravle ned af. Men igen, det er det, der er så specielt ved den her. Den er så universel, så man kan lave den om, så den lige passer til den, der nu skal bruge den. Det her med, at man kan køre for 2 personer, hvor den er rigtig god, og man kan køre den op til 5 personer, hvor det virkelig fungerer også at være herinde i, fordi der er så meget plads herinde. Det synes jeg er genialt. Og hvis man sådan er lidt vågen og tænker, 5 personer, det kan jeg jo ikke lade sig gøre, fordi hvor skal man have alt bagagen? Sovepladsen tager noget plads. Der har jeg faktisk tænkt over det, fordi heroppe ovenover førerhuset, deroppe, hvor vi har panoramavinduet, når jeg har været afsted, så har vi egentlig 3 sportstasker til at ligge. En over i siden, en over den anden side, og en midt i. Og det er der, hvor vores børn de har deres tøj i en sportstaske, og den er let lige at tage ned, og så få taget tøj på, og så tilbage igen. Det er ret genialt. Og så om bag er der altså virkelig et stort skab, og det skal vi lige se.
Herinde i bagenden, det er jo her, vi har den store seng. Den her, hvor jeg siger, hvor man sagtens skal sove, ja, 2 små børn eller en voksen person, hvor man har en rigtig lækker soveplads hernede. Hvis man vil om aftenen lukke det af, jamen så kan man bare lukke det af på den her måde, og det er også den måde, man kan lukke det af, når man bruger det som en garage. Men heroppe ovenover, altså det kan godt være, at der var en stor garage hernede til cykler, men det er lige før, der er det her ovenover også. Fordi når jeg åbner op her, altså der er ekstremt meget plads. Så prøv lige at se herinde, der er hylder herover, og her kan man have en masse af de her eurobokse til at stå, man let kan trække ud, og man kan have bøjletøj til at hænge ind, hvor man kan have sine skjorter og sine jakker og sådan noget til at hænge. Så der er virkelig meget plads, og det stopper ikke her, for ude på badeværelset er det faktisk også ret godt. Hvis I lige skal se badeværelset, fordi det er altså også rigtig, rigtig fint. Nu kan I lige se mig her. Hej. Men her, der har vi vasken. Vi har fint afsætningsplads her. Vi har et toilet. Det vil jeg rigtig gerne have haft et Clésane toilet i stedet for. Det er ikke nogen hemmelighed, men det her posetoilet. Men det er let at skifte ud. Den er virkelig let at få gjort noget ved, hvis man vil det. Vi har rigtig fint med skabsplads hernede. Vi har noget aflægningsplads her, men prøv lige at se det her skab. Altså, det er virkelig fedt. Så trækker man simpelthen ud på den her måde, og så har vi hylder her, hvor vi kan have alt ens ting til at stå, og der er mulighed for at hænge håndklæder her, toiletpapir her. Altså, det er ikke helt dårligt. Og prøv lige at se på en bruskabine her. Altså, der er der virkelig bredde på. Jeg kan lige prøve at gå ud og stille mig herude. Jeg ved ikke, om I kan se det, når jeg stiller mig ud, men altså, bredden, den er virkelig, virkelig. Her er en af de største bruskabiner, jeg har set i autocamper. Og det gør jo bare det, at det her med, at man kan gå ud på badeværelset, klæde om og gå i bad, og så klæde sig på igen, altså det er virkelig fedt. Og hvis man tænker, jeg vil egentlig bare gerne have noget tøj til at hænge ude, fordi når man skal have noget til tørre, jamen det kan man hænge her, og så kan det dryppe hernede i brusebunden, og så har man også et sted til det, når man er afsted og har noget vådt tøj. Nu har vi ramt 4 store senge, altså til 5 personer. En rigtig stor dobbeltseng, en stor dobbeltseng nedenunder, en stor seng her. Vi har ramt en rigtig stor sædegruppe. Vi har ramt et rigtig stort badeværelse. Man tænker, nu kan det ikke blive ved. Det kan det heller ikke, fordi køkkenet er ikke kæmpestort. Men jeg synes alligevel, de har fået rimelig fornuftig plads ud af det. For det første, vi kan lige starte med køleskabet, for det er ikke lille. Det er jo et 142 liters køleskab, og det er den her med den her drikkevandskøler, som jeg er meget vild med, hvor man kan have 1,5 liters flasker til at stå, eller fylde helt op med coolerdåser. Det her med, at man, når man åbner og lukker køleskabet, uden at kulden den vælter ud, for typisk når man åbner her, så vælter kulden ud. Det her, der kan man åbne og lukke og få det åbnet, uden at det skal kæmpe. Og det betyder også, at det her det er et af de køleskab, der køler allerbedst af de her absorberkøleskab, dem der kører på gas, 12 volt, 230 volt. Er du ude at køre, også når vi kommer på den anden side af 30 grader, så kan det altså virkelig fungere det her, og det synes jeg er rigtig, rigtig fedt. Det er jo så her festen den stopper, fordi ellers så synes jeg næsten, man kan sætte flueben ved stort set alle sammen. I kan godt se, det er jo ikke sådan, at der er voldsomt meget køkkenbordsplads her. Det kunne man måske godt have brugt lidt mere. Jeg kunne godt have tænkt mig, nu har de lagt en brik i her. Altså, var det min, så gjorde jeg nok det, at jeg fik folieret det her med det samme, så det ikke bliver ridset. Nu er det ikke ridset, den her, de har passet rigtig meget på den. Og det samme her, fordi så til hverdag, så når man står og skal lave mad, så kan man egentlig godt bruge glaspladen her. Man skal i hvert fald finde et eller andet at ligge over. Jeg ved ikke, om jeg nævnte det. Alle vandhaner i en Benimar, de er lavet af metal, og det er der en grund til, fordi den kommer med det, der hedder trykvand. Altså det er rigtige vandhaner, ligesom I har derhjemme. Når jeg åbner for vandhanen her, så kommer det lige så hurtigt som derhjemme. Og det er altså rigtig, rigtig lækkert, når man skal skylle ting af. Det er lækkert, når man skal bruge ude af bruseren, og det er virkelig også lækkert, når man skal bruges inde i bruskabinen. Heroppe er der også lavet rigtig fornuftigt skab. 2 store overskab. Så har de prøvet at lave noget, de ikke har sluppet sådan super godt fra, fordi det, de kunne have løst det hele med, det var, at hvis de havde været lidt opfindsomme, det har de ikke været fra Benimar af dengang, fordi de har lavet sådan en fin bordplade, man lige kan klikke på her og sige, wow, prøv lige at se, hvor meget ekstra bordplads vi har fået. Stort set ingenting. Altså, det giver ikke ret meget mening. Den her har jeg set nogle kunder, hvor de har lige lavet en, der er nummeret større, faktisk går helt vejen ud. Så løser det faktisk det hele, fordi så har man lige pludselig alt det bordplads, man har brug for. Og så tænker jeg, det må da måske være svært at lave det her. Nej, det er det faktisk ikke, fordi prøv at se, at det er ret simpelt. Det er egentlig bare en plade, hvor de har lavet en fræst, en lille stribe ind i, hvor man kan klikke det her beslag på, sådan her, og så kan man klikke den på. Den her kunne lige så godt have været større, og der er ingen grund til, at den er egentlig forholdsvis tung. Den kunne man også lave i et lettere materiale, og hvis man vil have den helt stor, så skulle man egentlig bare lave et lille beslag herover. Den kunne hvile herover på, og så ville det blive virkelig stabil. Når vi har været afsted, jeg har ikke prøvet at være afsted med det store bord, så kan man egentlig gøre det at bruge bordet hen i sidegruppen, for det er ikke ret langt at række derover og sætte noget fra på. Men større køkken, det kunne være fedt. Lige så I ser det sidste, så her er der egentlig et meget fornuftigt stort skab.
Det er rigtig fint. Så er der udtræksskuffe her med bestikskuffe, og der er faktisk også en udtræksskuffe her. Og så det, jeg plejer at kalde kartoffelkælderen, det ville jeg egentlig godt have haft, det var udtræk også, men det er det ikke. Men her kan man altså også godt have en del gryder og forskellige ting til at stå nede. Og vi slutter heller ikke her, for det heroppe er der også et rigtig stort skab. Og noget af det, der er fedt herinde, det er, at I kan se den her lille, der er det, der hedder en Truma iNet. Hvis du godt kan lide at styre varmen på din app og sådan noget, hvor det her med, at i stedet for at stå op om aftenen, eller om aftenen, hvor man tænker, at det er lidt for varmt, i stedet for at man skal kravle op og skrue ned for den varmen, jamen så kan du egentlig bare gå på en Truma-app, så kan du skrue op og ned for den og styre hele varmesystemet den vej igennem. Den kommer med et rigtig fint tv her. Jeg synes ikke, at det er den optimale placering for et tv. Havde det været min camper, så ville jeg egentlig nok helst have haft det uden tv. Det er jo bare at pille det ned. Det har jeg ikke sagt altid, men det er fordi, jeg ændrede mit syn på det. Jeg ville have gjort det og placeret, hvis jeg skulle have tv, så ville jeg have købt et 32 tommer eller større og hængt op herover. Måske et smart tv, så man kan sidde og hygge sig rundt i sædegruppen. Jeg synes, det jeg har fundet ud af, efter jeg har brugt det lang tid, det kan godt være, at det her det er et fint stort tv, men når man ser det herfra og sidder henne, for eksempel i forsæderne, jamen så er man egentlig bedre hjulpet med at have sin store iPad med og stille på bordet. Sådan størrelsesforholdet, det bliver det samme, eller måske endda næsten bedre at have sin iPad til at stå, eller har man en stor bærbar computer, jamen så vil jeg egentlig hellere have det, end at have sådan en tv til at hænge der. Så var det min camper, så røg det her tv ud med sikkerhed. Jeg fik ikke lige vist jer, fordi det her med, at sidegruppen, den skal laves om, det er jo ikke sådan, at man bare lægger de her eksisterende hønder ned, og så ligger man egentlig ikke særlig godt. Når man presser den her ned, så følger der sådan nogle rigtig lækre hønder med i en god kvalitet, så sovekomforten hernede, den er lige så god som sovekomforten deroppe. Så det er altså optimal camper, hvis man skal 5 personer afsted. Jeg håber, I har fået samme oplevelse, det her med, at man kan lave den om lige til det behov, man har brug for på den tur, man har behov for. Så for eksempel det der med, at hvis man køber den 2 personer og siger, at det er en rigtig fin camper, vi bruger sommer og vinter, og en gang imellem skal have børn eller børnebørn med, jamen det her med, at den også fungerer til det, det synes jeg er genialt. Og også nogle af de her, hvor at forældrene køber den, og så børnene også låner den, for eksempel hvor de selv har børn, det har jeg også hørt rigtig mange, der bruger den her til.